Halløj, og velkommen til den sidste Wild Week inden den nye sæson. Den virker som om, at det er den samme som den sidste i den sidste sæson, som egentlig bare... Altså, nu hedder den så bare Bargain Bin. Men det virker som om, at der er tilbud på alt. Jeg tror kun, det er ved karaktererne. Så for eksempel, jeg tror, der er 50% på de her exotic våben. Jeg ved ikke, om det gælder i vending machines. Det håber jeg lidt, det gør. Jeg tror det ikke. Det kunne være lidt nice. Det kunne det. Og så ved jeg ikke, om den der spil ting er tilbage igen nu. Og at Korn er taget. Vi må se på det. Hvad er jeres håb for den nye sæson? Hvad håber I på, der kommer til at ske? Jeg håber temamæssigt, også selvom det nok ikke kommer til at ske. Jeg håber, det bliver noget Halloween-tema. Jeg mangler lidt en Halloween-sæson. Det synes jeg, der står meget hyggeligt sidst. Bare ikke så mange zombier. Ja, det lyder lækkert. Og så håber jeg, at Hunting Rifle kommer tilbage. Muligvis også Shockwaves. Bouncers. Sådan nogle ting. Ja. Yeah. Ellers er det bare meget godt. Og så håber jeg rigtig meget, og det tror jeg så, det kommer til at ske. Jeg håber, at det der Recon-scatteren, den bare... Okay. Ja, den forsvinder. Væk med den. Den gider vi ikke. Den er lort. Jeg tænker, at vi prøver at lande med nogle af de forskellige exotic våben. Så jeg tænker, at vi starter ved Storm Scouten. Som vist er her omkring. Ved ham der Riot. Jeg vil lige have et våben først. Det der med de her exotic våben. Altså jo, fair nok, så er de tilbudt sådan noget. Det er meget fedt, men... De er jo bare ikke så gode og sjove, som de har været, føler jeg. Sådan der Flintlock shotgun for eksempel. Det var sjov at bruge. Dealer-sniperen der, som nu forkaler den, var også sjov nok at spille med, også pæsiterende, men den var også sjov. Altså dem der, man der er nu, det er sådan... Stormscouten er måske okay, den skulle vist være ret OP, men i hvert fald i competitive eller sådan noget. Men ellers så... Det er ikke fordi, det er sådan vanvittigt spændende, det der. Så i 250... Jo. Så healer vi bare på den skuffen måde. Det tager lidt tid, det her. Jeg tror faktisk, jeg var død en af dem. Au, okay. Jeg tror stadigvæk, at den ene var død i den fight der. Okay, jeg rammer. Jeg skal lige i gang. Lad os finde, at jeg skal have brugt en masse ved guld alligevel, så... Men det dør hurtigt, det går nok. Jeg tror bare, vi gør det, at vi hotdropper ved den nærmeste exotic, vi kommer forbi. Er det ikke en plan, måske? Så der er Chimera. Oppe Coral. Der er ham der, vi har været ved. Så er der også omkring Coral ved den der, hvad hedder den? Mr. Googiemon oppe ved Lighthouse. Og så er der... Maven, som har den der Suppress-pistol. Glemmer jeg noget? Jo, og så... fuck. Retail er der også med ham der, med six-shooteren. Ej, lad os lige håbe, at der ikke er nogen retail-busser. Der lander så også nogen. Der er faktisk mange her. What? Wait, what? Og det er jo hende der, fuck. Galt der kaos her, what? Hvorfor er der så mange? What the fuck? Personen er close. Jeg vil gerne lige snakke med Maven. Jeg tror, hun er død. Det var ikke en del af planen, jo. Hvad er det der? Bloom fight. Det bliver lidt dejligt, at der ikke er scanners over det hele nu. Eller de er der stadigvæk, men der er ikke lige så mange, som der var i sidste Wild Week. Det var lidt en voldsom min, synes jeg. Nå. Jamen, Maven er jo død, så det er lidt træls. Så skal vi jo finde den næste. Og hvor er det lige hen? Det er jo næsten nede ved retail. Fucking hell. Der er mere end en her. What? Der er mere end... Der er tre her. Hvorfor er så mange? Jeg fatter ingenting. Altså virkelig... Jeg forstår virkelig ingenting. Hvorfor er så mange? Okay, så der er landet. 6 mand derop, og du er der også 3 mand her. What? Accepterer. Bombardier ikke.
Men det var heller ikke ham med railgun, så der er en anden også. Altså, hvad fuck sker der? Han har sgu da fået extended sin farm, eller sit byggeri, han har lavet der. Ej, hvor pænt. Prøv at tænke, hvis de lavede... Det kunne faktisk være lidt sjovt. Også lidt kaotisk. Men hvis de lavede et POI, hvordan kiste, hvor... Altså, det hele var lavet og sådan noget der. Så alle sammen kunne edite det. Det ville faktisk være lidt sjovt. Og sådan en lille mini-POI. Ikke sådan stort noget, ligesom Tilted var i sin tid. Men sådan... Størst som et caddy eller sådan noget. Eller... Du hænger med POI. Det kunne bare være sådan ligesom... Den base der. Det kunne være lidt sjovt. Den her stol skulle begynde at vokse. Ja, den er så bare lille. Den havde vist været mindre, tror jeg. Så den startede som en normal stol, så den bare blevet mindre og mindre og mindre. Nu tror måske, den er ved at blive større igen. Så det er svært at se. En sjælden kunde. Det er kort til at fortryde det her. Rigtig meget. Den der kylling er du så. Bang. Ja, de er normal pris. Så det er kun fra karakterer. Så kæft, det er vildt. Nu må du lade mig stå der og være drælles. Den var bare grøn. Galt, den flækkede mig. Nå. Jamen, det var, ej, det er uheldigt. Så kan jeg ikke bruge den der mere. Ej, det var træls. Jeg elsker også dig spil. Fuck. Nej. Fuck. Så er det ikke den rigtige. Jeg har altså fået et easy kill der. Og et våben også. Wait. Det er ikke en det er for mig, jeg har en eller anden quest. Nej, så kunne jeg godt. Jeg kunne sikkert godt tage den anden også. Det synes jeg er træls. Hun ramte godt. 13 HP. Altså, jeg har lige tjekket Twitter, og der står der, at vending machines prices skulle være billigere, og det synes jeg ikke, der passer. For en blå pop koster også 50-40. Det gør healing er billigere. Men det er jo ikke givet, hvis det ikke er våben, der er det. Jeg føler ikke lige, det er sandt. Ellers er det faktisk blevet implementeret nu, og de har glemt det. Ellers har de bare glemt det generelt. I don't know. Den får shotgun. We meet again. Jeg tror ikke, han har ramt mig nu faktisk. Det er, jeg ved ikke, om det finder en AK. Nu tager den dog med alligevel. Men jeg tror måske, at den simpelthen bare er for dårlig. Hvor ham den anden hen? Jeg forstår ingenting. Det var da ikke... Jeg synes, jeg er meget forvirret i dag, men... Han... Kan ikke have skudt den derind? Så sidder der en anden eller andet sted. Der er 30 på minis. Ja, det er... Der lyvner de altså lidt, synes jeg. Men jeg kan hyre ham. Det koster det samme dog. Jeg skal også lige have den med. Sådan der. Okay, så nu skal jeg ikke se at sige OK, vi tænker sig mere. Okay. Hele loadout her ellers. Jeg tænker nok til at få den nakket det der. Det var selvfølgelig ikke, det var bare hovedet. Det er så ikke så fedt. Årh, så bliver jeg skudt en anden! Der har mit bilen før det der nu. Ah, men altså... Ja, super. Det er så også lidt vildt. Ja, nu kan du lige på Twitter, jeg er så lidt... Altså, jeg er i 200, så jeg skal ikke bruge XP'en mere. Men den her... Med at spænde 3000 bars. Sidste stage i den, det er 50.000. Der er godt nok party assist på. Men selv med party assist, det er fandme meget.
ved ikke hvorfor. Den anden, hvis de så sat, altså, man også fik flere bars, når man spillede, men det er jo bare det samme. Har en evighed at skaffe. 50.000. For hvad? 50.000 XP eller sådan noget, det er jo... Ustændelig lidt. Fuck, det var ikke meningen. Nå. Men jeg vil hyre ham også. Og så er det okay. Okay, den wait. Ja, okay. Det virker bare ikke som om den burster, men man... Der er en lag med mere, what? Der er ingen der, hvorfor. For alle bare skal ind hele tiden. Ja, ingen... Nå, oppe, okay. Fuck. Jeg rammer virkelig... Altså, jeg rammer jo ingenting. Hvorfor sidder der så en deroppe, mand? Skyder en Storm Scout langsommere end en normal sniper? For jeg føler, når vi er med at sniper med den, at... Der er evigt om skuden. Hvordan kan han sidde der nu? Men før der blev jeg bare skudt efter konstant. Jeg hader det spil. Jeg har fået landet op. What? Der lander mange igen. Hvorfor er det så mange, der lander der hver gang? Det forstår jeg ikke. Nå. Jeg kommer aldrig til at få den der, gør jeg. Jamen altså... Men det er egentlig også billigt, og... Det koster... Jeg har ikke prøvet... Skal jeg... Tip the boss. Nå, stopper jeg i chatten. Kæmpe worth. Hvor jeg fik ikke engang den der med. For helvede, jo. Ja. Hold on. Det er den dræbte lige selv med båden, eller hvad? Bang. Ja, det er ikke så satisfying som en sniper. Hvis jeg har en sniper, der er sådan noget død. Og nem at predict. Bang. And får det stramt. Yep. Nå, der er en tilbage. Ah. Altså, det er jo egentlig ikke et exotic våben, det her. Og så alligevel, det er ret strong, så det kunne godt være. Hvis det skulle være. Men det er også lidt at sige farvel til UFO'er på en eller anden måde, ikke? Fordi... I forsvinder snart. Og så... Ja. Jamen, det hugger lidt, jeg ved det godt. Det er sådan min farvel til UFO'erne, det her. Lige at hygge mig lidt med den. Ja. Se. Det... Okay, det var ikke meningen, at det skulle ske. Den havde jeg ikke lige regnet med. Men... Ja, yeah. Altså... Jeg ville gerne have et last kill med den her, men altså... Den er jo bare elendig, ikke? Altså, jeg ramte et headshot med den, hvor jeg, hvis jeg havde en sniper, så havde jeg fået et kill. Så jeg ramte på bodyshots. Altså... Ja, yeah. Ved du hvad? Vi tager det med. Det gør vi. Ikke lige frem et high kill win. Jeg tror, jeg fik 3 eller sådan noget. Ej, 5? Nå, okay. Det var faktisk, man havde regnet med. Det er da okay. Ikke lige den sådan... Jeg fik alligevel brugt 2800, faktisk. Ikke lige den fedeste Wild Week, men så var det også i sidste sæson. Jeg tror, det kunne være federe, hvis... Jeg tjekkede nemlig også det... Med upgrades, hvis man sådan kunne upgrade til en guldpom for eksempel, ret billigt, det kunne være nice. Fordi det vil ikke være OP, fordi at hvis man sammenligner med, at der har været det der spil, hvor han bare kommer og får guldloot insta, så er det jo ikke så galt, hvis man skulle bruge lidt guld på at upgrade. Altså, det forstår jeg ikke, hvorfor de ikke har gjort. Men ja, yeah, det har jeg så ikke. Og så igen skriver de, det er i vending machines, det synes jeg ikke, det er. Men ja, vi har prøvet alle de der våben en lille smule.
meget lidt, nogle af dem. Og så ud over den der Suppress. Men den har jeg også prøvet mange gange før, for det er faktisk den, jeg bedst kan lide. Men der lander åbenbart rigtig mange. I don't know. Ja, men hvis du kunne lide den her video, så må du gerne like og abonnere på kanalen, så kan du stå pris på. Og så må du have en rigtig god dag. Bye bye.